Så er vi klar til System D. Martin Pedersen. Tak skal du have, Christian. Værsgo. Tak. Er det det, som seerne ser? Det der? Nej. Ah, det var godt. Okay. Det var godt. Jamen, jeg skal snakke lidt om System D. Og jeg vil sammen med at sige, at jeg ved ikke alt for meget om det. Jeg ved noget om det, men... sådan er det. Lad os prøve at snakke om det, vi ved. Og det er også kun sådan lige en introduktion til, hvad det nu er for noget, det her System D. Og agendaen er at kigge lidt på, hvordan verden ser ud, før System D kom. Og så gå en lille smule ind i den diskussion, der er om System D. Og hvorfor nogen måske ikke er helt begejstret for det, og hvad der er mulighed for at lade være med at bruge System D, hvis man vil det. Og men det skal ikke bruge for lang tid på. Og så er der to ting, jeg vil kigge på. Det er moderne logning med System D. Og moderne timers med System D i stedet for kronetabssystemet, med nogle praktiske eksempler på de to punkter her. Så her har vi noget kernekode fra Linux-kernen af. Der kan vi se, hvad Linux-kernen gør. På et tidspunkt så er den færdig med at gøre det indledende arbejde, og så skal den til at udføre noget. Og det, den skal udføre, det er selvfølgelig programmet init. Det ved vi alle sammen som den første proces. Og her der tjekker den faktisk for, om der er angivet et program andet end init, som kerneparameter skal udføres. Så udfører vi selvfølgelig det. Ellers så leder den forskellige steder for program, der hedder init. Og ellers så bliver den så sur, hvis ikke den har nogen mulighed for at udføre det. Så det er sådan set det sidste, kernen skal gøre i forbindelse med opstartprocessen, det er at finde det her program init og køre det. Og så er det init, der skal sørge for resten. Den her Linux Standard Space Specification, som er altså Linux Foundation, der står bagved, den nye version 5, har forskellige afsnit, der er en, der hedder Core, og i kapitel 22 er der noget, der hedder System Initialization, der beskriver, hvordan en Linux bør opføre sig i forbindelse med det her boot og det her init-proces her. Og der står intet om System D, der står alt omkring, de mangler på en opdateret muligvis, der står en masse om, at der er et program, der hedder init, der læser en init-tab, der er nogle run-levels, og der står også, hvordan de her script, som den her init-program udfører, hvordan de skal være skrevet, hvordan kommentarerne skal være på en bestemt måde, så det kommentarerne står, hvordan de afhænger af hinanden, og sådan nogle ting. Det er beskrevet deri. Så de er lidt bagud, og de beskriver den tilstand, der måske har været. Så den tilstand... Det er, at det her ene program her kigger i en tab, der måske kunne se sådan her ud, hvor vi har fire værdier per linje. Det første er en ID. Nogle ID'er har speciel betydning, nogle af dem har ikke rigtig nogen betydning, det er bare ID'er. Så står der her, i hvert fald for nogle af dem, run level for de her 0-6, som den her linje gælder for. Men lidt interessant, det er, at det her ene program her, det kører et program, der hedder RC. Og vi kan se, det er det samme RC-program, der bliver kørt, kun med en forskellige parametre, alt efter hvad for en run level vi er på. Bag ved det her RC-program her, hvis nu er run level 2, vi er i, så den har fået et total, så går den ned i et bibliotek her, altså det gamle system, og finder alle script, der ligger hernede, og udfører dem, der står med et S. Og der er nogle detaljer omkring det, men det bliver alle sammen udført. Det er shell script, som kalder AUG, som kalder Perl, som kalder SED, som piper lidt, og som er skrevet mere eller mindre godt, og altså med en masse kommentarer, der rent faktisk har en betydning for, hvordan det skal gøres. Og man kan selv skrive nogle shell-script og proppe det ned og følge den måde, de skal skrives på, eller skrive dem på sin egen måde, og finde et godt tidspunkt, hvor de skal udføres på, ved at skrive S og så et fornuftigt tal, alt efter hvordan man synes, det passer ind. Og så håber dem, der har en mindre tal, går godt, eller alt går godt på den måde. Så det er sådan verden, den er uden System D. Og for lige at underbygge det lidt mere, så vil jeg lige logge ind på en Debian 7. Og Debian 9 er jo kommet, men... og jeg logger ind som Louis af en eller anden grund her. Lidt op, ikke? Sådan. Her. Hvad? Jo, jeg kan godt holde 2 sekunder.
Så er vi i gang igen. Så skulle lyden være tilbage. Så hernede har jeg gået ned i den her RC2.d directory på den her DBN7-maskine her. Og de script, der ligger hernede, alle sammen selvscript, bliver altså udført af det her RC-program i den rækkefølge, der så passer med tallet, og så ellers alfabetisk rækkefølge en af gangen. Og jeg vil lige kigge ned i en af dem her, vi kan tage sådan en som Samba, den er god. Så her kan vi se, og det er faktisk skrevet i det her Linux Foundation, Linux Standard Base dokument, der står, at det er de her kommentarer, man skal skrive øverst, for at de værktøjer, man forventer, der er på sådan en maskine her, har en idé om, at der skal være noget netværk klar, der skal være noget lokalt filsystem og ting og sager op at køre, før den her den skal køre. Og hvad for nogle run levels, den skal gælde for osv. Men altså, lidt min egen holdning er, og selvom jeg godt kan lide at programmere selskab, så synes jeg ikke, det er fantastisk, den måde, det her det er lavet på. Med sådan nogle selskab, der kalder på masser af processer osv. Det er i hvert fald ekstremt langsomt. Og jeg var nede på et tidspunkt og greb i, hvor mange gange AUG og Perl og SID og sådan noget på kald, og det var rigtig mange gange også. Ja. Men det er verden før. Ja. Og så står der så, hvis man så vil ændre på noget af det her med, og hvad vi skal køre i hvilken run level, hvordan, så i gamle dage lavede man måske nogle symboliske link lidt frem og tilbage til de her script og rettede på dem, og der findes også to programmer på Linux, alle efter hvad for en distribution må køre, der så lavede de her link og fjernede dem på forskellige måder og sådan noget. Baseret på faktisk de her kommentarer her. Hvis jeg nu fjerner Samba helt disable og enable igen, så vidste den, så skulle der være nogle link i det her RC2, 3, 4, 5 biblioteker. Der skulle være et S-script og et K-script i 0, 1 og 6 og sådan noget. Ja. Jo, det er den forkerte vej. Der verden før SysMD indeholder faktisk også programmet Upstart, som Ubuntu begyndte på godt tid før SysMD blev opfundet, som aldrig rigtig kom nogen vegne. Lennart, som har lavet SysMD, var faktisk, skrev han selv, positiv over for Upstart i starten, men synes simpelthen, det tog ikke rigtig nogen vegne. Det gik mange år før det projektet skred fremad. Og jeg tror aldrig, Ubuntu blev helt færdig med at implementere det. Så der var sådan en periode, hvor Ubuntu havde sådan halvt det gamle system, og var begyndt at have Upstart, og så havde lidt mere Upstart, og så nu er de så begyndt at bruge SysMD og fjerne Upstart igen. Det er det gamle, der hedder også Command and Service. Ja, det gør der nemlig også. Det gør der også. Så det gør der. Så jeg kan skrive service. Skal vi huske rækkefølgen. Service og så. Ja. Sådan noget der for eksempel. Ja, men det er fordi jeg ikke er root måske. Okay. Det er en minimal Debian, jeg lige har installeret Debian 7, jeg lige fandt, så det kan være derfor, der. Men det undrer mig lidt, der ikke er sudo på, hva'? Skal vi lige prøve. Service cops stop. Og det den gør, det er præcis at gå herned. Og herned der findes alle de script, der overhovedet eksisterer til alle services. Så det er her man laver symbolisk link ned til. Og der kunne jeg så skrive en stop. Stop. Hvad siger du? Ja, det er jo det. Og det man så gør, det er så, at det her cops, vi har her, der kan vi se, S'erne er linket derned, og hvis der var en tilsvarende K, så ville den også være linket ned til samme script. Så det er den måde, man kan sidde og gøre det på. Så hvis ikke jeg ønskede at starte den her, så kunne jeg bare have skrevet sådan her. Så bliver den ikke startet run level 2 mere. Det er en måde at gøre det på. Så. Ja, der har været meget diskussion omkring SysMD, og om de gør det rigtigt, og hvordan holdningen er for hovedudviklerne til bugfixes og sådan noget. Og i nogle tilfælde kan jeg godt forstå, at folk er lidt utilfredse med den holdning, der har været for udviklerne. Jeg har i hvert fald nogle få eksempler på, hvordan det er i hvert fald gået lidt galt i diskussionen. Der er nogen, der rapporterede her på, jeg tror det var det til en Fedora oprindeligt, tror jeg kan ikke huske det. Der er nogen, der rapporterede ind på udviklingen til TMUX,
at deres TMUX program, terminal multiplexen, døde, når de loggede ud. Og det, hvis der er noget, der ikke skal det, så er det i hvert fald en TMUX, man har startet for at kunne logge ud og køre videre. Så det var så inde på TMUX's udvikling. Og det fandt hurtigt ud af, at det jo faktisk bare system D, der dræbte den. Og det svar, der står her, det er så Lennart, som står bag ved System D's svar, at fra version 230, som er forholdsvis ny, så alle users processes, som man starter, når man er sådan, sidder på terminalen og sidder og gør noget, bliver automatisk slået ihjel, når man logger ud. Uden undtagelse. Det er sådan default. Og ja. Og umiddelbart hans første svar var, man skal selvfølgelig bare, i stedet for at skrive TMUX på sin signal, skal man skrive det her. Så fortæller man, synes du det, man har tænkt sig at køre den, og den skal, ja, at det ikke skal ske. Men man kan også skrive noget for en NOHB, eller køre det videre efter, man lukker ud. Det er jo så standarden, men du bliver stadig smidt ud af System D, det er stadig. Ja, jeg tror ikke, det vil virke. Det vil heller ikke virke. Det er ikke mere. Nej, det tror jeg ikke. Det, man lukker op, det er, at parent-processen bliver sat til. Ja, og så kopper man helt op til den. Ja. Men her er det System D, der dræber TMUX'en. Ja. Det er det. Så det er ikke TMUX'en selv, der får signalen reagere på og lukker ned, fordi den tror, den skal det. Mm. Det er det. Sådan er det. Men det er også noget, der kom sådan, altså hvis man nu kører 229, så sker det ikke, og 230, så sker det. Så. Diskussionen gik også lige lidt på, om TMUX-folk skulle rette noget, eller SystemD-folk skulle rette noget. Men det var altså TMUX-folk, der endte med at rette noget, så var der nogle ting at sige på det her. Så en af de nye her, og den kom direkte ind på SystemD's udvikling på GitHub, det var, at nogen har fundet ud af, at hvis man lavede en bruger, der startede med et tal, og han lavede et eksempel her med Zero Day, og så lavede han sådan en lille unit, man kunne køre og sådan noget, men det er bare som et eksempel. Men hvis man laver en bruger, der hedder det her, så den måde, som SystemD parser det på, er opfattet, at hvis det starter med et tal, så det ikke er brugernavn, så må det være en user ID, der kører. Og så er det altså user ID 0, der kører her. Så hvis der er stået 7, så er det user ID 7 og så videre. Det var det. Ja. Det første svar, det var, at ifølge en eller anden gammel standard, så må man ikke have bruger, der starter med et tal. Og så kørte diskussionen lidt ud af sporet den vej her. Og så var der diskussion faktisk om forskellige versioner af forskellige programmer og forskellige standarder, der accepterer tal eller ikke accepterer tal. Men diskussionen er mere også, at hvis man ser sådan noget, der hedder 0 days, og man ikke vil acceptere det system D, at folk kan have sådan brugernavn, så skulle man nok stoppe med at gøre noget, i stedet for bare at køre på derude. Ja, det er jo det. Altså jeg kan jo udmærke i Aargaard, i Sjælskøbt og række andre steder, hvis man skriver 0 days plus 5, så giver det et femtal, fordi så stopper den, når der finder noget, der ikke er tal mere. Men så burde det nok ikke være her. Så det er i hvert fald en af de nye. Jeg ved faktisk ikke helt, hvordan den ender, den her. Det gør jeg ikke. I første omgang, så er holdningen den, at de programmer, der accepterer, man laver brugere, der starter med tal, skal holde op med det. Og dem, der er meget imod System D, synes lidt, at holdning fra System D-folkene i hvert fald nogle gange er den her med, at vi er bare de bedste, og hvis det er altid andre folks fejl, dem fejl, vi selv laver. Men System D er et stort projekt, og selvfølgelig er der selvfølgelig også bug report, som bliver fikset, som er rigtig bug report også, som ikke bare bliver lukket. Men ja, det er i hvert fald lidt af holdningen. Alternativer til System D. Det er det, der skete med Debian tilbage i oktober 2014. Der var nogen, der kaldte sig Veteran Unix Admin, der var en masse omkring Debian, om de skulle følge trop med System D og hvad de skulle gøre. Men i hvert fald så bestemte sig en flok mennesker i 2014, at nu ville de forke Debian og komme med en version, der ikke havde System D. Og de sagde med det samme, vi er klar foråret 2015. Så der vil man kunne, hvis man kører en Debian 7, skifte til deres. Vi bare lave en eller anden form for opgradering af nogle få pakker, og så vil alt køre videre. Og i fremtiden, så var det bare nogle små ting, man skulle gøre med Debian, så vil man kunne bruge en System D-fri Debian. Det var deres plan.
og de føler sig måske sådan her. Realiteterne er helt anderledes, og det siger også lidt om, at min personlige holdning er lidt, at det er meget svært at kæmpe mod System D, så jeg synes, man skal acceptere det, og så hvis man vil bruge Linux, altså, og så gå med strømmen. Det er i hvert fald svært, hvis ikke man gør det og vil bruge Linux. Fordi det var, at hvis vi går tilbage her, det var, at oktober 2014, det var der, at de ville fork DBM7, som kom i maj 2013, året før. To år efter kommer DBM8, og DBM kommer med de her 2-3 års mellemrum, jo. Og to år efter igen kom den første version af den her DBM7, der var forket, for at kunne fungere. I mellemtiden så var de godt nok begyndt at bygge på DBM8 i stedet, for de nåede sig ikke DBM7. Så det der kom her, det var rent faktisk nogle patches til DBM8. Men det er altså også to år efter DBM8 kom, og en måned før at DBM9 kom. Så hvis det er den hastighed, det sker med, at de kan foregå og lave om og fjerne alt system D fra det, så er man altså pænt langt bagud. Det er det. Og om der nogensinde kommer en version 2.0, om de kaster sig over og bruger på at få system D ud af DBM9, det er også et godt spørgsmål. Men er der ikke nogen mulighed for at konfigurere system D, så den opfører sig på en anden måde end default? For eksempel, at den ikke logger brugeren ud, når man logger af? Altså. Der er her kill user processes lige med yes, der er sådan en option, man kan sætte til, for eksempel. Men det er mere en generel ting, de ikke kan lide i System D, tror jeg, af mange grunde. Jeg skulle måske have sagt, hvad System D er. Det er alt, hvad der sker, til man skal begynde at bruge systemet, samler vi et sted. Det er fjollet, det er alle mulige forskellige programmer. Et, der mounter, et, der tækker filsystemer, et, der står på netværket måske, og får det op at køre, før vi er klar. Det er måske mere præcis at sige, det er jo ikke samme program, du samler en pakke. Ja, det er det. Så det er tæt på 100 forskellige programpakker, det er rigtigt, som har fælles betegnelse System D. Men i hvert fald, ja, som skal stå for det hele. Men hvad erstatter de så? Er det så GFT og alt muligt andet? Ja. Så hele terminalsystemet og hele terminalet... Login-processen, også grafisk login og så videre også. Kommandolinjen login. Jamen... Jamen det er jo... Alt fra kernen til du er logget ind. Ja. Ja, til og med du er logget ind. Okay. Ja. Netværk, mount, filsystem, check. Jamen det er jo ikke en del af login-processen. Nej, men det er alt det, der kommer før login-processen. Og så login-processen inklusiv. Nå, okay. Fordi... Og det er der, hvor at slippe af med Debian, med System D for de her, der gerne vil det, fordi det er også en del af en grafisk login, og display manager og sådan noget. Ja. Og Gnome og sådan noget. Så det er der, det. Hvor kommer det fra? Hvem fandt på det? Og er det drevet, fordi Gnome har brug for det? Eller? Altså Lennart, som er manden bagved det, jeg tror, han blev ansat i Red Hat, efter han var startet på det. Ved du det, Svende? Det tror jeg også. Ja. Jeg er ikke sikker. Men altså lige fra hans studietid af, tænkte han over de tanker og begyndte ret kort tid efter, tror jeg, med at arbejde på det. Mm. Ja. Men han har, men altså, det er Red Hat, der står bag ved udviklingen her. Eller i hvert fald ansatte hos Red Hat. Ja. Det er det. Og jeg var ved at prøve på at finde større alternativer til ikke at køre System D, men stadig køre noget Unix-agtigt. Og der er ikke mange, og I kan godt finde flere end dem her, men det er sådan måske det, jeg vil kalde seriøse alternativer. Så vi har den her Debian fork. Gentoo bruger et alternativ, der også udviklet for nogle år siden, der hedder OpenRC. Slackware ved, at jeg bruger noget andet, jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer. Og så er der dem, der skifter til BSD, hvis de er sure nok på det. Så der er ikke mange andre alternativer inden for Linux-verdenen. Alle de andre, jeg kunne finde, det var så varianter af den her Debian fork, eller Gentoo, eller varianter af Slackware. Det spørger så, vi skal lov til at kalde Unix mere. Ja, det er jo det. Det er jo det. Men spørgsmålet er, om Linux nogensinde har været en Unix, jo. Ja, ja. Det er jo det. Det er i hvert fald implementering af POSIX-standarden, jo. Det er det. Og systemkernen er der. Nej, det kunne indtil også have hørt nogen påstå. Det er rigtigt. Det er rigtigt.
Jo, andre, der har været en del af diskussionen af System D, og det var forholdsvis tidligt, der var der, at kerneparameter, man kan sætte til kernen, og til andre stykker software, og System D og sådan, hænger lidt sammen, der System D hookede sig ind på debug, og det betød, at man ved hjælp af at skulle debug et eller andet, så kunne man bede System D om at sende ud til kernel ring bufferen, som er på nogle kilobyte, alle beskeder den havde. Og det fik faktisk kernen til at gå helt i smadret, og maskiner kunne ikke boot på grund af det, fordi det gik alt for hurtigt, hvad System D sendte derude. Hvad siger du, Svend? Der er også mange gange, hvor System D graver nogle fejl frem i andre libraries. Ja. Jeg har for eksempel i mange måneder haft en server, man har sørget login på via SSO, fordi den havde hele rutabellen på internettet, altså en million ruter og sådan noget, ikke? Og det var simpelthen en fejl, jeg tror det var Eclipse C, altså hvor de kunne pinpointe sig, det var det her der var, altså de endelig fandt sig, det her stykke kode, der var noget forkert i det her samvittighed, men ingen andre har nogensinde ramt i kodepart så hårdt, som det som synes, det er for dig. Ja. Så hvis jeg skal opsummere lidt som det, som Svende sagde, så er det nemlig, at fordi System D er sådan en helt programpakke, der gør en masse, og som er involveret i rigtig mange ting, så kommer de også omkring alle hjørner, omkring alt muligt software, og så støder de selvfølgelig også ind i nogle corner cases, hvor noget ikke er lavet rigtigt, men man ikke har opdaget det førhen. Og så får System D også nogle gange skylden for noget, der ikke er skylden. Fordi, hvorfor skulle kernen gå ned, fordi man sendte for mange beskeder til den her kerne ring buffer, det skulle måske kunne håndtere og sådan noget. Ja, men den gik helt i spåen over det. Og så var de her kernefolk lidt utilfredse over, at hvad System D har valgt som prefix til de her parametre og sådan noget. Så. Ja, jeg ved ikke, hvor den er endt henne, om kernefolkene retter noget, eller System D-folkene retter noget og sådan noget. Ved du det, Svend? System D har prefix alle deres De har prefix, som nu er det sådan. Men har de sat i det også? Er det væk? Ja, fuldstændig. Og du har ikke en init-tab-fil, den er tom? Nej, men heller ikke en init-program. Nej. Det er jo selve kernen. Ja, men altså proces nummer et, proces nummer et er en... jeg kan lige prøve at logge på her på en anden maskine her. Proces nummer et, det er System D. Lidt oplæg. Ej, jeg tog bare det forkerte IP-nummer. Sådan. Så hvis vi skriver sådan her. Okay, der står godt nok init der. Men det er System D, du ser der kører som proces nummer 1. Hvorfor står det init? Ved du det, Svende? Det er fordi, jeg siger standarden, du skal vide. Okay, det er standarden, der siger det. Okay. Jeg mener faktisk bare, det er et hardt direkte System D i firing. Ja. Noget andet System D går anderledes end Unix-filosofien er at samle alt. Ikke have konfigurationssymmelier spredt, liggende et sted og binære et tredje sted og sådan rundt omkring det hele. Det hele ligger sådan forholdsvis samlet. Så. Ja. Men der kan vi se, at init er væk. Hvad betyder det, du siger, at det ligger sammen? Ligger det så i S-bin, eller hvordan skal det forstås? Vi har et område hernede, der hedder altså libsystem D. Se, der ligger der. Der har vi dem her. Man bruger stadig ikke, hvad hedder det, etc. Til konfiguration, ikke? Jo, etc. Og så system D, der ligger noget nede. Både og, i virkeligheden. Ja. Fordi at user konfiguration ligger i etc. Men basis pakke konfiguration, altså start og sådan, ligger faktisk i libsystem D. System. I user? Nej, ikke user. Nå, ja. Dernede, ikke også? Ja, når man system. Ja. Lige højt, så. Nå. Ja, så synes jeg, det er system. Ja, okay, ja. Så det er i hvert fald rigtig godt eksempel på, at det er lidt anderledes opbygget. Lib system D, der har vi nogle binære, og her har vi noget konfiguration. Og jeg har selv lavet noget... Det er ikke en variation af standarden oprindeligt. De etiserer jo editable configuration file. Det står det for. Jo, men det er jo netop, fordi du ikke skal rette de her. Det er det, der er helt pointet. Hvis du vil overskrive dem, så kopierer du dem over i etc. og fikser dem der. Ja. Okay. Hvilket argument for, at de ligger der og i etc. Så det vil sige, at den tager man først der, så overskriver man, hvad der er i ITC bagefter. Ja, du kigger først i ITC, kører det, hvis den er der, og så tager man den derfra. Okay.
Og hernede i mit eget hjemmebibliotek i .config, der har jeg også en systemd, hvor jeg har et område, der hedder user. Og der har jeg defineret også nogle ting selv, som vi skal se på senere. Som jeg også ved hjælp af systemctl har været inde og enable og starte og stoppe og sådan noget. Men de ligger dernede. Så kender man nok også til syslog eller syslog-ng eller rsyslog, alt efter om det er en gammel Unix eller en nyere en eller noget. Er det Mac, der bruger syslog-ng, tror jeg, for tiden. Men det er der for tre varianter, vi kender dem godt alle sammen. Og så prøver vi noget ned og samle et andet program, logrotate, til at få roteret de logfiler, de ikke bliver for store eller en vis stykke tid. Og det er altså også overtaget af systemd, som gemmer det i et binært format i stedet for. Kan man så få det ud i syslog-format igen derfra? Eller er det helt spottet syslog-format? Man kan bede det her program om at sende det videre til en syslog-server. Ja. Der er jo ikke nogen grund til, at jeg opfinder alle, når syslog virker fint. Det er så diskussionen. Så det Christen siger, det er, at der er ingen grund til at finde på noget andet, når syslog virker fint. Det er så diskussionen, om syslog virker fint. Ja, altså jeg synes logger der bedre, men hvorfor laver man det binære? Altså, hvor er den grund til det? Om det er fordi, at så er der en række værktøjer, der meget hurtigt kan finde noget frem, når vi har rigtig store mængder data. Ja. Du indekserer simpelthen ligesom i databaser, og tider og sådan ting, så du rent faktisk kan meget hurtigt springe det relevante. Så jeg kan sige, for det her klokstøt til det her klokstøt den uge før, og den her bruger her, og det her program her, eller den procesnummer her, ja. Hvad kom der logfiler ned på det tidspunkt her? Så det er binært format. Men det er heller ikke værre, end hvis jeg skulle... Hvor er det til lagt hen? I der log? Ja, det ligger i... Det er faktisk ikke... Det er på lidt forskelligt. Er det ikke bare... var log journal, tror jeg? Der er to forskellige muligheder. Der er to forskellige varianter, jeg skal lige se. Det står på min slide, faktisk. Nu må jeg spørge. Run log journal, eller var log journal, er der, hvor man typisk vil finde dem. Det prøver jeg her. Den maskine jeg er inde på lige nu, det er en Ubuntu. Det er ikke det bedste. Jeg burde have været inde på min Arch Linux. Den er sådan lidt mere korrekt. Jeg tror det ligger i stedet for det andet sted. Det ligger her nede under. Så der ligger det. Der ligger ikke ret meget, men der ligger lige en fil dernede. Som vi ikke skal læse med en kat. Så et eller andet. Nå, det er faktisk bibliotek, derfor. Der skulle også gerne ligge noget mere. Så. Hvad har vi her? 5 megabyte stykket. Og det giver ikke mening at læse dem med kat. Men hvis jeg så til gengæld skriver journal CTL uden nogle parametre til at starte med, så får vi det her. Nu har du også kunne se, eller noget du kan se nu også, udover at du kører det igennem en pager, det er, at den har meget tidlige beskeder med fra boot-processen også. Hvor man med en syslog-server skal have et filsystem op, før den kan spytte noget ned. Og den skal også være på køre først, kan man sige. Så der har man det der lidt specielt noget med, at boot-beskeder rører et sted hen, og ja, den kører nu ringbuffer til at starte med, og så har man alt andet der på senere. Men hvad gør den der? Så har den ikke også et filsystem op der? Den måtte have nogenlunde det samme krav for at få det skrevet på en liste. Den gemmer det hukommelse indtil den kan skrive dernede, hvis jeg husker rigtigt. Ja, det tror jeg også, det er sådan her. Ja. Det gør det andet også, altså fordi det der har gjort det i mange år. Ja, men syslog kan jo ikke gøre det. Det er skønt, at syslog gør det for mig. Ja, men den er jo ikke klar på det her tidspunkt, at syslog er der. Nå okay, så syslog den får det fra... Det er bare kernen, og så skal den ned, så det ligger der. Okay, ja. Det er der okay. Men det har vi så her. Så konfigurationen bag ved den her journal ting, etc, systemd, journal.conf, og så står der en masse ting. Det hele er udkommenteret på min maskine, det vil sige, den bruger default værdier, og det er vist ganske normalt. Men man kan så gå ind og rette på dem alle sammen. Den her stories her, kan jeg sige, er kun gemt i hukommelsen. Jeg har en maskine, hvor jeg ikke vil belaste diskene unødvendigt, og jeg kan kigge i dem, ligesom jeg altid kan. Nu ligger de bare i memory i stedet for. Kan man også sætte det ud på net, for at få ligesom en kæmpe syslog?
Så det sender det til en anden maskine. Ja, det kan du. Skal jeg starte et eller andet program? Nå, hvad jeg synes så, kan du bare sige, send det hele ud på den her netbord til en anden. Du behøver sikkert gemme det på disken. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Hvis du angiver en syslogserver, så ryger det også derud, samt som et ryger lokalt. Ja. Nå, men den har du faktisk her. Hvis du skriver non, det må være non her. For den siger, at du dropper alt, men du kan stadig sende det videre til andre targets. Så det må være den. Så du bare forwarder videre det hele. Så den der journal, den kan sende syslog output på nettet. Ja, det er jo sådan en RFC standard. Den kan sende. Gør den ikke det? Til en lokal syslog som socket går. Nå, skal det skal, ja okay, der står syslog eller socket. Det skal måske være en lokal syslog, siger Svende. Okay. Okay. Som så bare sat op til bare forward alt videre. Okay. Men de kan ikke lave et system, som er out of, altså uden for maskinen, det der journal, det er kun on host. Og det sidste jeg lige så, det var, at der er en webservice, man kan starte. Så hvis det ikke kører default, som man går ind og sikkert se i journalen her, det overrasker mig lidt, det er jo det, jeg opdagede det. Sådan er det. Default, så synes journalen, at den gerne må æde 10% af disken, eller hukommelsen. Max dog 4 GB, det er sådan default værdi. Hvis ikke man ender det på system max use, eller runtime max use, og det er alt efter, om man skruer ned på disken eller i hukommelsen. Om det er 10% hukommelsen, og 10% disken, vi maks må bruge, og 4 GB. Der er også en, hvor meget fri plads der skal være. Så de her 10%, det er kun, hvis der er plads til det. Fordi i default, så kræver vi også, der er 15% fri på disken. Så skal den så stoppe så skal den bare skrue op i sig selv. Fordi den sletter faktisk gamle log vacuum. Det er det. Så det her med log rotate, der gør systemd lidt noget andet. Der har man sådan en max file size, og det er jo der den default, hvordan er det? Nej. Default værdien er normalt en 1/8 af max use værdien. Og det bestemmer så også at vi har 8 filer tilbage, liggende tilbage, og så roterer den rundt på de 8 filer. Men det har du forward til syslog, forward til kernel message, konsollen eller til, altså ud i konsollen til alle brugere, der logger på kontaget adgang, kan man sætte yes til dem her. Sådan er det. Ja, default, så forward den faktisk til syslog og ud til konsollen. Ja, det gør. Hvad siger du, Christian? Det er right all day, nu kan jeg se. Ja. Og så her, der er en række, det er jo det, vi snakker om, at de er begyndt at prefixe nu alle deres ting. systemd.journal.forward.syslog, der kan man overskrive på boot-tidspunktet de her fastsatte værdier til noget andet. Så hvis man har disabled, at der bliver sendt noget til syslog eller til konsollen, og at man har problemer med boot-sekvensen, så kan man til kernen, og når man boot, så kan man gå ind og ændre på, at nu skal den rigtig sende noget til en syslog-server, til konsollen, eller hvad det nu er, hvis man har disabled det. Så det er altså kerneparameter til den. Ja. Hvis jeg gerne vil vide, hvor meget diskplads jeg bruger, disk uses på den maskine, jeg kørte på, jeg har brugt 9,8 MB i filsystemet på mine journaler. Både dem, der er aktive lige nu, og dem, der var arkiveret. Så er der nogen, der siger, at der kan komme corruption i de her binærfiler, det kan der godt. Og så prøver den så vidt som muligt om at stadigvæk bruge det, der ikke er corrupted i filen. Og hvis jeg gerne sikrer mig, at der ikke er nogen, der er corrupted, hvis jeg vil gemme til fremtidig brug eller gøre noget ved det, så kan man i hvert fald skrive verify. Jeg ved ikke, hvad man kan gøre, hvis man får at vide, at det ikke passer. Ved du det, Svende? Hvad gør man ved en tekstuel logfil, der går i støver? Altså man kan ikke gøre noget. Nej. Nej. Det sker jo ikke. Hvorfor kan det ikke ske? Jamen, hvis det er stykker, så kan du da bare læse den. Hvad siger du? Der er ikke noget.
Altså, det er jo en tekstfil, du kan læse den. Ja, det kan jo have bitflip, ligesom alt muligt andet. Hvad? Den vil have bitflip, ligesom alt muligt andet. Altså, det synes jeg, det er nå, men i hvert fald så her der får vi at vide, at at journalsystemet selv mener, at det den har logget, de filer den har ligget nede i binær format, at alt er i orden med dem. Hvad er sådan en log FSCK forvandlet så beretten op igen, hvis du finder log filer? Nej, det kan den ikke. Men hvis den finder fejl, prøver den så vidt som muligt at læse så meget som muligt før efter der hvor der er fejl. Så ingen ting der laver fejl, for eksempel hvis du bare tager strøm på en eller anden ting der står i hjørnet. Så vil den fortælle dig, at der er nogle record, du har tabt, men du vil have altså sekundet før og sekundet efter, vil du kunne se det. Ja. Ja, så det Svend, jeg fortæller om, det er en måde, man kan få grub på, hvis man tager strømmen, mens den er ved at skrive den binære fil her. Så. Men hvis man nu får lavet en fejl i filen, har man så ødelagt store del af den, eller kan man få tjekket det? Altså, der er nogle interne, i binære fil er nogle interne afhængigheder og pointer, de må vel kunne rettes op. Det er. Altså, så vidt jeg læser mig til det, så vil man miste nogle linjer, men den kan finde noget før og efter. Ja. Grunden til, at den har det her binærformat, som vi også har snakket lidt om, det er jo det her med, at man kan søge rigtig hurtigt i den, i kæmpe mængder logfiler. Jo. Kæmpe skål for det. Ja, og man også kan det med greb. Det her det er i hvert fald meget hurtigt en greb, hvis vi snakker store mængder, uden vi skal til at have noget spunk eller noget andet op at køre. Det er i hvert fald lidt derhenad. Hvis nu man synes, at 10% af sin hukommelse eller diskkapacitet er for meget, og man gerne vil have ryddet lidt op i det, der er ingen grund til, at vi har så meget, så kan man vacuum den lidt ned. Her, vacuum size 100 megabyte. Vi kan også sige, alt hvad der er mere end en måned gammel, det gider vi ikke have overhovedet. Vacuum time, 1 måned. Så har vi kun en måned tilbage. Så. Men normalt så skal man selvfølgelig sætte en fornuftig størrelse på, hvor meget man har, så skal man ikke bekymre sig om man har flere år tilbage. Det skader vel ikke på en eller anden måde. Så. Man behøver ikke være root for at læse logfiler. Journal CTL, så læser vi dem som almindelig bruger. Jeg har dollartegn foran for at markere det. Og det kan så gå langt tilbage. Så en hurtig måde lige at finde det siden sidst, jeg har bootet på, det er at skrive minus B. Den her B, den tager faktisk en parameter, der fortæller, om det ikke skal være den sidste boot, den forrige boot eller tredje boot, langt jeg vil tilbage. Men uden noget på, der giver den lige alt siden sidste boot. Og så er den her journal CTL, den har indbygget sådan en tale, så man kan skrive minus n. Det er ikke noget med B at gøre, men nu har jeg med her i B. Minus n 10, så får jeg de sidste 10 linjer ud. Ja, hvad der for eksempel er rundt i. Og det kan også follow, det ved jeg ikke om du har. Det kan den også. Og det har jeg ikke, men okay, ja, som du siger, den kan også follow indbygget. Det var minus 1. Ja. Og jeg vil gerne vide, hvad Apache 2 serveren har spyttet ud i loggen. Hvad SnapD servicen har spyttet ud. Kan jeg også gøre det? Kan lige prøve her. Så hvis jeg skriver journal CTL SnapD service. Jamen det er så lige præcis de logfiler, der har noget med SnapD at gøre. Er det processen, eller hvad hedder det, eller i midten, den tager lidt fra der, eller processens navn, eller? Det er proceshierarkiet. Den proces, der starter, der følger den anden proces, den starter, og de bliver alle sammen smidt sammen ud. Ja. Ja, så det der også er i SystemD, det er, at vi begynder at få mere proceshierarki og bedre styr over det, så vi kan bedre sige, alt hvad Apache har kørt og startet af CGI-script som eksterne CGI-script, det ryger, og vi er sikre på, at det ryger ned, fordi vi har grupper af processer. Det har været et problem før, at du godt går ud for at dræbe en anden proces, og så er den spawner en anden, som ikke ryger ned. Og når du så starter processen igen, så ligger der nogle gamle ting, der spawner osv. Eksempelvis en webserver, der splitter sin access og error logs ad. Det gør den normalt, hvis jeg peger på en eksplicit fil. Hvordan vil jeg bruge det her? Ja, så du spørger om det er en webserver, der angiver man ind i webserveren, at den skal lave en access-fil og en error-fil to forskellige steder hen. Og så har du der en eller anden konfiguration til log-rotate-programmet, der så roterer det, for det gør Apache ikke selv. Men Apache vil have din egen log-fil ud til systemet. Der er ikke nogen måde at indlæmme det. Jo, det er der. Fordi så er dem, der har forhåbentlig lavet Apache og pakket den til den Linux, du bruger, har lavet en konfiguration til systemet. Så det skal være, som så. Ja. Jeg vil tro, at de piper standard error ind i systemd-journalen og lader access-filen ligge ude. Ja, det kunne man forestille sig. Journal, jo.
Nej. Jeg vil så sige, at jeg kører Nginx på SSD, og jeg har bare begge filer uden som almindelige filer. Journalen har kun, nu startede jeg, nu stoppede jeg, nu døde jeg, eller andet, nu startede jeg igen, ikke? Det er lidt op til dem, der har leveret det, eller du kan selv definere det, hvordan kommunikationen skal være med programmer, som kører, som ikke er en del af System D på den måde. Om de skal sende det derover. Så. Ellers så Apache kan jo sende sådan noget videre til syslog også. Ja. Så. Findes der en tilsvarende, der kan putte noget ind i journal? Altså ligesom, hvad hedder det, logger-kommandoen? Ligesom logger-kommandoen. Jeg tror, loggeren bare gør det. Okay. Ja, det ved jeg. Det kan vi jo prøve. Man kan i hvert fald ud med det, så ved vi ikke. Så hvis vi nu går sådan her. Den kom der, ja. Så logger den også over stadig. Den hører til syslog library, fordi det forstår ikke. Så den er åbenbart også der. Jamen altså, System D prøver jo modsætning til hvad alle andre siger, at være så kompatibel, det kan lade sig gøre med de fremskridt, det er just at bringe ind. Og det vil sige, de steder, der giver mening, overholder man eksisterende konventioner. Så den bruger syslog library til at kende? Nej, det er sådan, dens egen logger. Den har bare lavet en fil, der hedder det samme, og samme parameter ind og ud. Hvad så hvis vi vil bruge syslog og har fået anvendt logger? Jamen, den er også rundt over i syslog, jo. Den her, fordi at vores System D journal sender jo alt videre til syslog for defaultet. Syslog er en klient- og serverdel, og logger hører til klientdelen, ikke? Som er den, som sender tingene til ind i systemet. Og det vil sige, at logger, det er jo input-kommandoen til syslog, eller til logging. Ja. Men hvordan skiller det sig alt, når man, ja, det ved jeg ikke, om du ved, men så har man jo noget til System D-loggen, og så har man noget ind til syslog, hvordan vælger man, hvad for en man snakker til? Eller er der kun én nu? Ja, du snakker kun til System D-loggen, der så sender det videre til syslog-serverne. Syslog er to dele. Den er en del, som sender ind, og en del, som tager. Ja. Og logger hører til den, der sender ind. Ja. Og når vi så bruger logger nu, og det havner over i... Ja, det her havner over i System D-journal. Ja. Hvordan er, altså, har den så også rettet den del af det input-delen af syslog det? Det må den jo have. Altså det er jo library, der ligger der, som alle programmer tager med, hvis man bruger syslog, ikke? Så har man det her til at sende syslog ind i syslog. Så det du spørger, hvordan kan det være, at det jeg skriver, det jeg gør med logger her, ryger ind i System D-loggen? Den har implementeret hele logger-klient-siden library, så programmerne kan ikke se, at du snakker med System D. Hvad så hvis du vil bruge syslog? Hvis du bruger syslog, så er de fjernet i syslog-pakken, og til gengæld så får den loggen fra journal-delen af. Men ikke syslog det der overhovedet, men jeg kan vælge at starte en server. Jamen hvis du installerer en syslog-pakke, så vil jeg antage, at pakkeren har fjernet klientside på applikationerne. Ja, det vil jeg også tro. Og så får syslogeren bare alle sine data fra journal-delen. Okay, men det kan jeg godt. Og det betyder ikke så meget for syslogeren, om den får, og det lige kører, fordi forbi journal D på vejen derovre. Som den her virus, den vælger at sige, det her det er logsystemet, ikke? Så vælger man det til klienten, ikke? Og det kan være, det er bare at lave op til System D. Hvad skriver jeg for at se, hvad programpakke logger ligger i? Nå, det ved jeg ikke. Ja, ingen det vil man skrive. Jeg kunne også gøre det, hvis det var Red Hat. Nå, det er også fint. Men så kan man lige se, hvad programpakke den lå i, og se hvor den kommer fra. Det er sådan lidt det diskussionen går på, okay? Ja. Hvis jeg forstår det rigtigt. Så. Nederst, der har jeg angivet en pid. Det gør man så på den måde her. Og det skulle faktisk gerne være en rigtig pid på min maskine, jeg havde på det tidspunkt. Jeg tror, jeg har den endnu. Spørg. Ja. Så her har vi faktisk igen SnapD, men hvor jeg har angivet, at det er faktisk den proces, der kører, når den pid her, jeg ønsker at få at vide, hvad der røg i loggen for den. Og hvad er den bruger her skyld i, der er kommet i loggen? Det er tilsvendt, det er så D-bussen. Så. Hvis jeg kun har boot events, det er jeg interesseret i, og jeg gerne vil have... Nej, hvis jeg gerne lige have nummerne på alle boot events, det er sådan, der er. List boot. Så den her maskine her, der er så kun én boot event, der har fået nummer 0. Med et eller andet intern ID her, så på det tidspunkt her. Og så kan jeg så skrive den her
parameter til minus b, og så få lige præcis den start derfra. Det var en specifik boot på det tidspunkt her. Så. Ja. Ikke mere om det. Om loggingen. Men man kunne snakke en hel dag om system D og alt det der i den, så jeg har valgt kun at tage logging og timers ud, og så lidt introduktion her til system D. Og timers, det er altså krontop. Og på en moderne Linux, så skriver man krontop minus L eller minus E, eller man skriver, og så får man vide, at den kommando eksisterer sig ikke. Den default er bare en agensleder på i hvert fald Debian og Ubuntu. Der er ikke krontop pakken. Man kan godt indstille den, hvis man vil, men den er der ikke, for det er ikke nødvendigt, og ikke meningen, man skal bruge den mere. Så er det mere, man skal bruge timers i stedet for. Og det er altså noget, der er modsat kron, er integreret med hele systemet og hele opstartende processen. Og der er en række fordele ved det. Det er jo det. Ja. Det er jo lige noget med C-group, hvad er det, control group eller noget? Ja. Det er ja. Spaces. Ja. Sådan er det man bygger James på, hvis man har bestemmer. Ja. Og det er... Så det er ikke kontrol til at male, for eksempel? Nej, det er fordeling af CPU'er og memoryressourcer og netkort og alt muligt mystisk. File-system, mouse og alt muligt. Og jeg synes, det er nok det system, jeg bruger allermest. Så meget, at kernerne-folkene vil lave C-gruppen om, og de tæt diskussion i system D, for det er nemlig de største kvaler ved det. Alle andre bruger sådan to gange. Jeg synes, jeg bruger det hele tiden. Den har måske hundredvis af C-groups tæt samtidig. Så C-groups, det er sådan en gammel teknologi, som SystemD bruger rigtig meget, det er, for at isolere den her gruppe processer med de her limits her på den måde. Ja. Hvad står C for? Control. Control, okay. Ja. Det er det. Der er noget, der hedder SystemD Chrome Next, som man kan lægge på, og så kan den læse en gammel Chrome-top-filer, man har, og ud fra det at få lavet sine timers og servicefiler, man har brug for at få det inkorporeret i et system. Hvis ikke man har lyst til selv at sidde og skrive de her timers og services, så kan man gøre det. Og så kan man droppe helt sin krontab efterfølgende. Om den findes den anden vej. Det ved jeg faktisk ikke, om den gør. Det ved jeg ikke, om den gør. Men der er ikke noget til vejen for, at man ikke bruger systemd timers, og så kun bruger krontab også på en Linux. Så det er i hvert fald muligt at lave en. Hvor ligger de her lige så, hvis man nu skal se, hvad vi laver af kron-events? Ja, det er jeg glad for, at du spørger mig, for at vurdere hen, fordi det har jeg lige her. Okay. Det er altid dejligt, når folk spørger mig, der kommer på næste slide. System CTL, list timers. Der får vi at vide, hvad man kan få videre ud af sådan nogle timers her. Så der var et event her. Der var en log rotate, som kørte uden problemer for 9 timer siden på det her tidspunkt her, og der er 14 timer til, den skal køre igen. Men ikke, der er lidt under 15 timer, men det bliver så afrundet til 14. Den kører en gang i løgnet. Så der er nogen her, der er 3 dage til, de skal køre igen. Og der er altså 7 timers, som er aktivt enablet. Der kan være flere, der er blevet disabled, men som stadig ligger der. Det skal måske lige sige, det der går mest ondt omkring på Chrome, det er, at den der e-mail er lige med et eller andet over linjerne, den er ikke nem at replikere. Den er ikke nem at replikere. Okay. Så den har vi hernede, ja. Der er sådan et billede inden, den er med, man bare skriver mail to øverst i sin kron, og så alt, hvad der kommer, får man smækket i hovedet. Der er en række løsninger. Det er fint, det der timers ligger i. Altså, nu skal jeg sige, nu vil jeg se, og hvad der er lagt til senere, for eksempel. Hvor starter det fra? Der er 2 filer per job. Ja. Og jeg har et eksempel på det. Ja. Så jeg er glad for, at du spørger. Nederst, der har jeg nemlig tilføjet --user. Den bruger jeg dog ind som, hvad for nogle timers har han. Mm. Og vi kan se her, at der kommer en mere. En, der hedder BTC stat timer. Og så en anden service på her, der er forsvundet lidt over kanten, BTC stat service. Som er altså en jeg selv har lagt på, som kører hver 5. minut, tror jeg det er. Det der også er med det her, det er, at man kan sige, at du skal køre noget hver 5. sekund, hvor den mindste enhed i kroner er jo i minut. Så er det her på sekundniveau. Så det er sådan, at den her bruger, jeg er, der har jeg jo det her .config systemd user bibliotek,
Og der ligger som udgangspunkt to filer, vi skal se på. Et, der definerer den service, jeg ønsker at udføre, og et, der definerer den timer, altså den her tidsenhed, jeg ønsker at udføre den service med. Og servicen beskriver det selskab, jeg ønsker at udføre. Så jeg ønsker at udføre et selskab hver 5. minut. Det har jeg beskrevet her i, hvad det er for noget, jeg ønsker at udføre, og her er jeg beskrevet, at det er hver 5 minut, jeg ønsker at udføre. Så i selve servicen, description, please run my MTC stat job, har jeg bare skrevet. Og der er ikke noget specielt ved min service, så der er nogle forskellige ting, man kan skrive her, men jeg har bare angivet den, som at den bare skal køre det shell-script her. Og jeg har også bare skrevet, at det er default, den her default target, som erstatter de her run levels, vi har i init. Den skal være en del af min service. Jeg skal også lige skyde ind, eller vil gerne lige skyde ind, at hvis det konventionen er, at timeren starter et servicejob med samme navn, men du kan også angive timeren, hvilket servicejob den starter, så du kan bare tage mange timerjob, der sparker den samme service. Ja, det er faktisk rigtigt, ja. Så der behøves ikke være en en-til-en mellem timer og service. Jeg sagde, der var altid to filer. Man kan godt have en service og så en masse forskellige timers, hvad folk har lyst til at køre. Hvad siger du, Peter? Men i systemet, de der services, det er jo noget, der bliver startet op under boot. Vil det sige, at den der kører, eller? Nej, den er kun startet, hvis man bliver bedt om den startet. Så enten hvis du har sagt, den skal den en enkelt, eller hvis okay. Den startet en timer. Modtaget. Det er jeg glad for at spørge om, for der kommer lige om lidt en slide, der fortæller, hvordan man, når man har lavet det her, hvad der så sker, og hvordan man enabler og disabler det. Så her er den her timer-fil. Run my job every 5 minutes. Og der står så 0-5, det betyder 5 minutter til tilfælde her. Ja, det er grunden til at få mig. Nej, det er faktisk. Jo, det er så hver 5. minut. Og der kan man skrive, er det 0.2 eller andet for sekunder eller sådan noget. Kan du huske det, Svend, hvad man skulle angive sekunder? Der er en kæmpe optimering, ja. Når man tager en tidsbeskrivelse, for der er simpelthen så mange ting, du kan i kontor. Ja, og det er jo generelt det med, når vi begynder at se på programmer, der har noget med tid at gøre, så har de så meget implementering af, hvordan man håndterer tid i hele verden i sidste mange år. Men, og så, ja. Det må godt vende 80 sekunder, jeg ved ikke, hvor jeg hvordan er nået frem til tal 80, men før den begynder at gå i gang. Det betyder, at den må starte 80 sekunder efter nu? Ja, der er ingen grund til, at den belaster boot-processen af det. Det må godt vente lidt. Men som en mere to mulighed har jeg heller ikke med at komme i gang. Så først, så prøver jeg lige systemctl, altså jeg logger ind som normalt bruger, jeg ikke root, dollartegn foran her. Så almindelig bruger prøver jeg lige at starte den service her. Jeg står ikke nede i biblioteket, jeg har ikke angivet stien ned til en servicefil. Så kigger jeg altså i punktum config systemd og så videre, så for at finde den her. Og så kan jeg se, at der går ikke nogen fejl, alt går godt. Jeg har lavet det korrekt. Den har kørt én gang, den service her. Så det er sådan udførsel én gang. Og når jeg så er tilfreds, og det var servicen, så starter jeg timeren. Og så enabler jeg også timeren. Hvad så efter næste genstart? Det er enable, der gør det. Start-starter. Jamen, så enable, så er den det. Og det enable gør, det er faktisk, at den laver det her bibliotek for mig, timers target once, og der linker den det her ned i på den rigtige måde. Så det er sådan, det fungerer på. Så der er kommet lidt. Altså, om du kan forhandle, og så kredsen spørger, om man kan forhandle. Og lave timer. Det er ikke garanteret. Ja, det er, jeg ved ikke, hvad man gør, men det er jeg sikker på, man kan. Jeg kan ikke forestille mig andet. Ja, jeg kan ikke forestille mig andet. Så. Det var det hele. Ja. Nogle spørgsmål? Flere spørgsmål. Eller kommentarer? Liste af configs, du viste meget tidlig i præsentationen. Kan du ikke hoppe tilbage til den? Der hvor var det libsystem, det er system. Dem her. Jeg tror, det var i terminalen, var det? Var det i terminalen, jeg begyndte at gå i gang. Det må det have været. Og det er programmerne. Ja. Hvis det kan passe, at det er, hvad det er system level konfigurationer, som man så bagover til, hvis man ikke finder noget i IDC. Ja.
Hvad laver VBox Web så derinde? Hvad laver hvad, siger du? VBox Web. Så ikke rigtig til se, eller... Nej, fordi systemet, altså pakkernes egen opsætning, skal være derinde. Okay. Og så du lyst til at override dem og gøre noget andet, skal bruge på den eller et eller andet ordentligt, så kopierer du den ind i DTC-system og fikser den der. Og så bliver den brugt i stedet for den der. Men man skal ikke flytte den, man skal kopiere den. Ja. Så det der bliver sagt i salen, det er, at det her det er VirtualBox's egen konfiguration, der er smidt herind. Og så, vi kan prøve at se, der ligger, om der ligger en eller anden, det gør der nok ikke. Ja, du skal ind i system også. Og ind i system også. Det gør jeg ikke. Men det kunne være, at de her Ubuntu-folk havde rettet nogle ting, man ikke ville rette. Havde lagt nogle andre konfigurationer herinde. Så de der links, der ligger der, det er faktisk bare af, altså. Ja, princippet er det samme, som System 5 egentlig gjorde. Det er bare anderledes. Ja. Det er faktisk det ikke stort. Ja, og nej, her er det jo, hvad hedder det, omdøbt. Så det er, at du kan både skrive System Control Start, SSHD og SSH. Er ikke derfor, man laver det? Er det? Det er spørgsmålet. Nej, jeg forstod ikke spørgsmålet. Så. Nå, ja, altså, lidt at snakke om. Du har en service, som linker til SSH-service, ikke? Jeg tror, at den er lidt mærkelig. Den er lidt mærkelig. Jeg tror, det er bare fordi, at Ubuntu har valgt at kalde den SSHD. Ja. Fordi generelt så har man droppet de der D'er, der er. Okay. Så. Men det skal selv være en mening. Så man snakker ikke om demons mere? Nej, for det er det ikke mere. Det er næsten per definition demons, hvis de skal starte og opstarte systemet, ikke? Og der er et begreb inden for System D-verden, han kalder for en task, der både er en tråd og en proces. Jo, men der er forskel på at starte en SSH-server eller et SSH-program. Ja. Det vil jeg mene, og det er jo ikke mere. Nej. Altså nu har han jo flasket det hele sammen, så man ikke skiller mellem services og programmet. Ikke? Jamen, du kan jo aldrig starte programmet i din System 5, skal du det? Nej, men jeg vil starte, det er da ikke det samme. Altså, jeg starter ikke en SSH-shell, når jeg vil bede den om at starte en SSH-dæmon. Altså, nu vil jeg altså kalde dæmonen for en shell. Altså, det giver jo forvandt. Hvad er det roligt? Så at man kan skrive sådan her uden D1? Ja, så vil jeg mene, at skulle starte sjældent. Det er jo sjældent. Ja. Men han kalder jo heller ikke den for SSH, han kalder den for SSH.service. Ja, .service kan man lade være med at skrive. Ja. Ja, det behøves man ikke, hvis det er entydigt. Præcis, men jeg ved ikke lige, hvad jeg har på den maskine her. Ja, men det er da voldsvær, han ikke siger. Det er jo servicen, der er det. Dæmonen er servicen, ikke? Præcis. Altså, det er jo ikke sjældent, der er servicen. List units. Ja. Det er der godt rigtigt. Det er meget rart. Det er faktisk det, der hedder List units. De har glemt nogle af de gamle Linux definitioner. Hvad siger du? System CTL? Ja, Linux styrede det. Ja, i den grad. Konventioner. Sådan der. To minuser. Så jeg har en NFS mount, som virker, når jeg er derhjemme, og som ikke virker her. Så den kan vi se, den er, der har den fejlet. Jeg vil også kunne sige minus status, så du fortæller dig, om alt er startet, eller ikke er startet korrekt. Ja. Eller også har den minus, det er nogle gange, det irriterer mig. Ikke altid, den har minus, og nogle gange har den. Status over. Nå, det er uden faktisk, ja. Så har vi den her. Har du jo set hele proces-hierarkiet, eller hvad der er i gang? Er det der C-hierarki? Nej, det er det ikke. Det var proces-hierarki. Det er der. Det er C-gruppen. Ja. Hver linje er i princippet set Google, og så mange, der har gang i. Ja, det er der, man skal hack fra over det system, ikke? Men så næste år kan vi snakke om containerbegrebet inde i bygget i System D og alt muligt andet i System D, netværksopsætning i System D. Mm. Og som der også er, og mountningen ved hjælp af System D og sådan noget. Så der er mange muligheder. Ja. Så de fjerner helt i gang Linux-kommandoer. Så vi skal lære noget nyt. Altså grund til at være imod det er, at man skal lære noget nyt. Det er rigtig nok. Så har vi ikke været Microsoft. De skal også sende kurser ud hver gang, at vi laver en ny version. Men vi kan leve med det stort set.
uden kurser i de 40 år, ikke? Ja. Det var det samme kommando, og så kommer der nogle flere op. Altså et af argumenterne er også, at vi gerne vil kunne parallelisere bootprocessen rigtig godt, og at System D er så klog, at den kan finde ud af at tage rækkefølgen, i stedet for at vi selv skal sidde og opfinde numre og håbe, at vi får dem i rigtig rækkefølge. Det er et BPC-system også, det er rent eksempel. Men i hvert fald så få paralyseret det og få det op. Og for sådan en desktop-maskine her, er jeg jo ligeglad med, om det tager 30 sekunder eller 20 sekunder at boot, men altså for store maskiner eller ting, der skal være online her nu, små embeddede enheder, der ikke er så hurtigt, der har det vel betydning, at man kører så meget som muligt parallelt. Det er det, man kan bruge på under et sekund for post. Det skal lige for eksempel i køretøjer, der bruger man meget system, det er fordi den paralyserer brugen helt vanvittigt. Så et sekund, at du drejer mange, så er de radius for at slage alle mulige andre op at køre, ikke? Ja, så jeg bliver nævnt et eksempel med en bil for eksempel, hvor vi gerne vil have den så hurtigt som muligt, vi drejer nøglen, så skal vi have et system op at køre, uden at vi skal vente med en sekund eller to på det. Jeg har læst i går, at 2,4 sekunder er, det er faldet gennem morgen, 2,4 sekunder er det maks folk gider vente, så er de opgivet det hjemmesiden. Så det må ikke noget, at ikke kunne tage mere end 2,4 sekunder, så har man mistet folk. Plus at der skal gerne gå under et sekund, før vi ser, at der sker noget. Og der skal ske noget inden for et sekund. Men man kan holde til at vente 2,4 sekunder, så er det slut. Ja. Men der er også en masse ny service i CDB. For eksempel hvis den spotter, at du har et controller lige med TTY-S0 i din kørneparameter, og så spotter den selv Getting Butter, fordi hvis du har lyst til at kørneparameter, så har du selvfølgelig også lyst til at have en Getting Butter. Så der er også en masse, altså der er en masse ting, som man ikke gør, som man gjorde i gamle dage. Nogle ting, dem holder man bare helt op med at gøre, fordi når jeg er altså. Getting bliver spotter, hvis man sætter konsolen den vej ud. Ja. Skal vi sige tak, Christen? Ja, tak for det. Jeg skulle lige tænke det.